Lugten af metanol, den er der ikke ret meget, der slår. Jeg fik jo tilbudt nogle billetter om at komme med Stark op og se Speedway, og jeg har set Speedway hele mit liv, så det var da svært at sige nej til. Altså, jeg synes, det er et dejligt arrangement, der er blevet lavet her. Det er imponerende, at der er så mange mennesker, der lige bliver inviteret og sat sammen. Det er fedt. Jeg har til et par arrangementer før ved Stark, og jeg synes, det er skide godt, og vi hygger os. Altså, jeg vil sige, det giver noget sammenhold, og jeg har været loyal over for Stark alle de år, jeg er selvstændig. Så derfor, så kan man sige, at man kender de rødder, der man skal med tur på.